altså imens du spillede, eller imens jeg spillede. Du har jo spillet på mere end mig. Jo. Det har jeg, ja. Den største stjerne. Uha, hvem er det? Det er... Jeg synes, der er mange, som har... Altså, der har forskellige, altså bidraget altså, med forskellige ting. Men, jeg skal sige, er udenlandske? Ja, udenlandske. Der må jeg jo nok sige, at det nok er levnet. Ja, jeg skulle til at sige, altså, der kan næsten kun være en, det er levnet. Ja, ja, i hvert fald min tid. Nu der har været mange store igennem tiden, om man kan sige, brødrene Elvenes og så videre. Ja. De har også jo, det var en stor sæson, må man sige, med guldet, men levnet, hvis man skal tage en. Ja, jo. I hvert fald, nu har du spillet sammen med Steve Graves jo også. Ja, jeg også, der er også. Og Joe Burrow. Hvis man tænker, at en der er bedre så længe, og Joe Burrow. Ja, på blog, ja. Ja, men han var ja. Også fordi, at han... han kunne lave alt på en bane. Altså alt fra game-winning til et eller andet fuldkommen sindssygt mål, hvor han løfter den i luften, ligesom over orden, så forbi bakken, slår den i luften, og så kan han tage op på blå, så de andre der måske score. Han kan også være en nar, ikke? Jo, det har det gået en tanke. Men når man tænker på, hvor mange år han har spillet, og hvor meget han betød, så det må være ham. Det synes jeg også. Altså for mig var det jo nogen, der var små. Små hurtige. Jo større, jo bedre. Så Jørgen for den tid, ja. Ja. Men altså, det var så ikke nogen, man havde lyst til at smadre, vel? Nej. Altså, det var ikke meningen. Du fik lige til at ramme på tisdag på gangen, selvom han ikke var så stor. Ja, men han spillede så også på et andet hold. Men på eget hold til træning, det må være Jørgen, han kunne snige sig. Og Miller, jeg synes jo faktisk, at som Sabre, han var irriterende, fordi han blev aldrig sur, når man taklede ham. Nej. Altså, nej. Han tog bare imod, og så... Han har også det der lidt lave tyngdepunkt, der kan også godt være svært at få ham på. Han var også flink med ham. Ja, nu har Nikolaj jo taklet lidt mere træning, end jeg har. Men Men ligesom da du startede på holdet, så kunne du lige... Ja, det var en sommertræning, ikke? Hul i hovedet lidt. Og det hører sig med Husod, Valladskolen. Så er vi i gang. Ja, så er vi i gang. Ja, så ikke to med andre. Ja, det gør ham. Ja, det tror jeg nok. Ja. Ja, jeg kunne sgu bedst lide at vinde. Altså, jeg var god til at vinde og pisse dårligt til at tage. Ja, han var den bedste til at juble. Også i omklædningsrummet bagefter. Men han var også helt klart den dårligste taber. Men det siger måske også meget om Nikolaj, altså den måde han spillede på. At folk, der har kun har set kampe, så spiller han altså også til træning. De kan altså rige meget op i det. Altså, hvilket var ikke så fedt for os andre. Altså, jeg kan huske den periode, hvor jeg spillede med Roger og Stefan Elvenes. Han taklede ikke de to svensker, så når der var noget, så gik det ud over mig. Fordi at de to svensker, dem ville han ikke takle. Han skulle passe lidt på. Ja. De var også bedre, Nikolaj, du er altid... Jeg vil sige, at Nikolaj har altid været god til at juble generelt, både til træning og kampe. Altså, hvis du skruer tiden tilbage og ser nogle klip, dengang hele holdet gik på is og jublede, når man scorede, så selvom han ikke var på isen, så var han faktisk en af de første. Så skal man prøve at kigge, hvis man ser gamle klip. Ja, ja, men altså, kommer han op i det, eller kommer ikke op i det, ikke? Ja. Han har jo aldrig kørt en russerjubel, men der hvor han ikke jubler, hvor han bare kører i boksen. Så den får du, den. Ja, den får jeg. Ja. Tak. Ja, der er vist ikke en stor tvivl om, det må være Peter von Scholten. Per Holiday. Også hvis man ser ud for resultater. Ja, og jeg mener også hele hans engagement og alle de år, han har været her, mand, for... Ja, det kan kun være Per. Der har været nogle dygtige imellem, og en god imellem. Jeg personligt har været glad for nogle svenskere, der har været her. Altså, jeg kan jo kun svare for, at selvfølgelig... At Per har været min yndlingstræner, selvfølgelig også, fordi det er gået godt under ham. Men jeg var faktisk også ret glad for Jørgen Karlstrøm. Men det var også, fordi jeg var yngre end mange af jer andre, da han kom. Hvor han ligesom sparkede lidt mig i røven. Det var sgu også dejligt at høre på andet end Per engang, ikke? Jo. men altså, taget ud fra resultater og så videre, og
og klubberen og så videre. Ja, så stort hjerne. Og hvis vi så også rimelig enige der. Ja, han er dygtig. Det må være Per. Største leder. Altså, jeg har en fra en stor sæson, da vi vandt guld. Der var sådan en som Roger. Han var i hvert fald i de sæsoner, ja. Den sæson var. Han var i hvert fald en stor leder type på en fed måde. Han var meget respekteret og han sagde ikke så meget. Nej, så når han så egentlig sagde noget, så vidste folk også godt. Men Nikolaj er også en god leder. Ham og Roger, de passer rigtig godt sammen. Nikolaj kan godt lide at råbe højt og få folk klar og få dem op at køre og så videre. Og Roger, han råbte højt, når der skulle råbes højt. Og så sad han bare ned og bare hyggede sig og snakkede. Og, altså, han sagde ikke så meget, men når han sagde noget, så lyttede folk også. Ja. Så der passede I godt sammen. Ja, der er meget godt match. Ja. Men den kan jeg. Det kan jeg godt. Ja, det kan jeg altså, godt. Det er okay. Ja, altså, det vil nok være, ja. Så bare det er svært at sige, fordi at det er lige, det var samme sæson, samme tid. Ja. Altså, jeg vil jo hellere sige Nikolaj, end jeg vil sige Roger, fordi at Nikolaj har været ledertype i så mange år for mig. Pisse tæt, jeg sidder og roser. Ja, det er sige. Nej, men det, jeg ved ikke, om det er specielt ros, men det er ledertype eller ej, men det var sådan, jeg var. Ja, det var ikke, når du søgte, det er bare meget naturligt. Nej. Ja. Det var måske også derfor, folk synes, det var fedt, fordi at du netop ikke prøvede at være det, men det var du bare natur. Ja, ja. Heldigvis. Ja. Ja. Ja, det er også sammen den anden. Der skal være mange sjove igennem. Der er godt nok, altså, når man har spillet i små 20 år, for der har været mange sjove igennem. Altså, jeg lige tænkte på nogle, nu sagde du Dale, han var, ja, han var sjov, og de der Steve Graves i gamle dage, Steve, og hvad hedder han? Tim Gilligan. Det var kraftedeme også en sjov sæson. Men Livni var også sjov. Ja, på hans egen måde, uden at nogle gange altså, vidste også. Ja, ja, præcis. Ja. Stefan Elvenes var også sjov. Ja, ja. Ah, der har sgu været, altså, der har været mange sjov. Kasper Dein og... Ja, jamen... Altså, Robert Medin, han var faktisk også herre sjov. Ja. Hvis jeg tænker helt tilbage i gamle dage, hvis der var også nogen, der var sjov, så var det de der jøder, der kom over... Lars Østergaard og Rytter. Bob og Rytter og det der, hold kæft mand, når vi var ude i sommerhuset og spille sekser og fandme ellers sidder. De var fandme også sjove. Kent Aalborg, Christian Jørgensen. Ja. De var over Herlev sjov. Det er herligt sjov. Hallo, bange. Og der har været... Den er svær. Der er mange. Det er derfor, man spiller hockey. Det er fordi, det har været sjovt. Jeg kan sgu ikke lige komme i tanke om, hvem det skulle være. Jeg synes, der har været mange. Altså... Jeg skulle til at sige, min egen bror, han var... Ja, han er stadigvæk sjov. Ja, men det har været en fornøjelse. Det har været, der har sgu været mange sjove oplevelser, men at nævne en... den er fandme... Mini var meget seriøs. Overambitiøs. Hvis jeg lige skal tænke på en lige hurtigt. Der er selvfølgelig mange, der er... Ja. Inde er seriøs. Du var kun et par år. Du var kun kokke også, når ja, det var hvis man kom til at gå lidt ud, så kom kokke. Ja, hyldebost. Hvem har været meget seriøs? Jeg vil faktisk sige sådan en som Livnit. Altså, ja. Nu tænker jeg mere på sådan noget som ekstra træning og før træning. Og, ja. Jeg synes faktisk, der har været en del. Ja. Altså, man kan måske også sige Niklas Blambæk eller Kasper Reis. Dalman. Ja, det var grunden til at grine. Det var fordi, jeg lige tænkte på, at de gik meget i styrerummet, og så sagde de Dalman. Man kan jo være seriøs på mange måder, kan man sige. Ambitiøs. Ja. Det er også et svært spørgsmål. Der har været mange igennem ugen. Altså, Mini må godt få den. Han godt.
Ja, altså, ja, jeg vil gerne have den lidt. Altså, ja, det er resten lidt ud. Ja, okay. Det var ham der, den tosse målmand igen der. Ja, det var Sabre. Sabre? Var han noget at drikke derude? Nej, men han bare godt af sin tur. Ud på en ø. På straffeslag. Thomas Johansen. Ah, han var pænt ringe. Han fik hjælpen. Ah, rigtig. Ah, han var pænt ringe. Og så var der faktisk nogen, der skød tit. Ja. Vi skulle bare passe over, hvordan jeg eller hvad. Den, som egentlig ikke var specielt god til at skyde sig. Det var, jo, kan jeg sgu godt. Stefan, og han ved det også godt selv, Stefan Elmes. Han var pissegod til at lære mål på alle mulige mærkelige måder. Men straffe, det var han sgu ikke særlig god til. Og han skulle tit skyde, og det faldt af. Og Lasse var faktisk også bedre, ikke på straffe. Man tænker på en målrev, han var, Stefan, så var han sgu ikke særlig god til straffe. Mærkeligt nok. Men ellers okay, vi siger Thomas Johansen eller Stefan Elvenes. Ja, som ellers fik lov at skyde. Ja. Den dårligste. Altså nu sad jeg sådan der ham jo i 8 år og kender alle hans vaner og så videre. Men altså, målmænd hedder også Henrik Bjerring. Bjerring, han skulle stå og han skulle stå hammer på stolperne hele tiden og sådan noget. Ja, og lægge en shit. Altså, der kommer på et tidspunkt, hvor man jo slet ikke lægger mærke til, at folk gør det. Fordi, altså, så det kan godt være, at op i min hoved, det virker naturligt, de har gjort det, men der, for når andre ser det, så ser det sådan lidt mærkeligt ud. Så jeg vil nok sige Henrik Bjerring. Altså. Nej, det kunne godt være. Han må godt tage den. Han var meget overtroisk. Ja, det var også over en lang, ja. Husk, at Madsen, når han fik flip, så kunne han så kunne han løfte igennem. Ja. Så han troede, at han dage løfte også godt. Ja. Så han troede og Madsen. Nu råder vi os ud i noget. Der var mange. Det gjorde vi faktisk ret meget alle sammen. Ved at sige, når vi så endelig gik ud, så før dengang du boede i Østerbro, så mødtes vi jo inde hos dig. Altså, jeg skal sige, altså, det var så også fri weekend. Fri weekend, ja. Eller ved jul eller nytår. Ja, ja. Vi var seriøse sportsmænd jo. Ja. Ellers så gjorde man jo ikke sådan. Men jeg vil så også sige, altså, jeg kunne godt lide at gå ud. Fredag efter en kamp, når jeg alligevel ikke kunne sove, når vi spillede hjemme fredag. Men jeg kørte også hjem, altså, og passede min træning. Det var kok, jo. Og Coca-Cola. Jamen, der er også sket meget igennem årene, ikke? Altså, da jeg startede på førsteholdet som 16-årig, eller 17-18-årig der, og der gik man sgu nok lidt ud. Altså, det var også en anden tid, og det blev så mere og mere seriøst igennem årene. Og når man selvfølgelig blev ældre, jamen, så gik man selvfølgelig ikke ud, fordi så kunne man heller ikke klare det. Det ved jeg ikke. Jeg måske heller ikke lyst til at sidde og sige navn, men altså, jeg kunne godt lide at være meget social. Fredag efter hjemmekampen, der Per var også over hos mig på et tidspunkt og sige, at jeg skulle, at der var nogle sportsorene, der havde set mig inde på ketchup eller et eller andet. Men han sagde også, at det fik jeg også lov til, fordi han vidste, at jeg kørte bil, og jeg passede min træning næste dag. Vi tog faktisk en herrebytur alle sammen i gang, hvor der var mega krise. Ja. Så vandt, vi havde tabt, jeg ved ikke hvor mange kampe. Det var med Bambi, Kasper Vinter. Og så vandt de 7 kampe til række eller sådan noget. Per var ellers tosset, men der viste vi altså, at vi havde lige brug for et eller andet. Men vi må selvfølgelig ikke nævne Sabre i det her sammenhæng. Nej, så det gør vi ikke. Nej. Jeg var ellers lidt. Ja.